Jan Michael Vincent. There's only 14 Jan Michaels, but there are 16 quadrants. Hvad du snakker om? Coming Need a this Jan summer. Michael Vincent to quadrant 8. You don't have any more Jan Michael Vincent. I need a goddamn Jan Michael Vincent now! Nick, du tør ikke hoppe ud over her. Jo, det gør jeg. Skal vi prøve at hoppe sådan, vi timer det? Ja. Fordi det er sidste runde. Ej! Nej! Lol. Du skulle for langt, Mathias. Det er bare... Ja! Hvad fik Andreas? Han stod ude på den anden side. What the fuck? Hvor er han fra? Hvad? Jeg havde sgu lige kigget. Ja. What the fuck? Andreas er stadig. After Ja. Stomi! Okay. Jeppe. Prøv de. Nyd lidt. Der var sin lov omkring Guardian, han død. En til midt. Ja, det... Oh my god. Hold kæft. Det er når jeg lavede de gode... Hvem? Jeg har lavet nogle vilde reflections. Prøv det, Jeppe. Ret nice, det der skin. Ja. Der skulle jeg lige sidde og kigge. Dø så dit svin, for helvede heaven. LOL, Jeppe. Hvor svært kan det være? Ja, det må jeg da give dig. Husk at råbe dæk mig. Der er en heaven. Der er en Jeppe! Han kan se det. Skud. Det er sat med... Hold kæft, mand. Det er flyvende. Hey! Kæft, Jeppe. Kæft, en runde for dig. For satan, Jeppe. Jeg har gjort det. Oh my god. God. Easy. Jeppe, må vi høre dit ondeste grin? Yeah. Det må jeg høre det Jeg hører dit ondeste grin. Der kan høre. Skal vi høre Mads ondeste grin? Nogle her. Vi har bomben. Fuck. Lol. Skal jeg pøtte førvet? Kan I høre mig? Hej, Stomi? Ja. Så 3 Stomier! Main. Heaven. Oj! Ja! Det var... Nå! Så kunne jeg ikke få et USP, fordi du skulle kaste dem væk. Pis. Så gemmer han sig der. Jeppe. Ja! Det er det godt nok. Det der, Jeppe. Ja. Hej, Jeppe. Tak for det. Nej. Skal jeg tage midt, Mikkel? Ja. Maybe. Jeg går donut. Der stod jeg der! Virker det overhovedet? Kan I komme ind? Har du stomi? Ja. Så fik du selv til stomi. Ikke bomben. Jeg blev skudt efter. Han er langt. Han står langt. Fuck dig, Mathias.
Nej, okay, jeg tager sgu. Vent, Jeppe. Pas på, pas på. Nej, han lav heaven. Hvor er I hen? Og gå ind på toilettet, Mathias. Hvor så er det bedst? Oh my god, Andreas. Andreas! Din idiot. For helvede. Ouch. Secret, Rasmus. Nu kaster Nate ned. Der er også en lige til venstre for dig. Oj, Skidt der. det tror jeg fik skiftet. Hvad var det for et trick? Øj, så noget tryller man trick. lige den væk. På side. Oh my god. Tildo. Heaven. Heaven. Fuck, man, jeg blev forvirret af det der. Har du kit? Ha, der er en kid i main. De er begge to på side. En hot. Du peek. 3, 2, 1, Jeppe. Nej, oh my god, nej, så nej. falder jeg ned. Jeg faldt ned. Jeg tænker mere på tal, end du gør. Det kan godt være. Men så tænker jeg i hvert fald ikke lige så meget på tal, som du tænker på pik. Jeg tænker slet ikke på pik. Det er dig, der altid vil snakke om pik. Pisk. Nej. Skal du bare se. Så skal jeg tælle ned, Andreas. Vent der lige lidt lækker. 3. Jeppe, det er også for... Jeppe! For helvede! Det er sådan en. Er det Yes. Men hvad med handsker? Er de? Stomi? Ja, blind. Wow! Stomi længe! For satan! Hvor lang tid har du haft den stomi, Jeppe? Er det en 72 timer? Det er sgu meget behageligt spawn, det her. Ui. Der var godt Der at var nok kring lige live tre helt. Der er bare Ja. multi-streamy. Det kan godt være, det er nye meta. Det er ikke at stille spørgsmål. Det er bare at sige noget, folk er enige i. Ja. Andreas lugter af ged. Har stomi? Ja.